Hej kære karmagæster, dette er en trekvartvejs video ude fra toilettet, som jeg bare sidder på, ikke i, om man så må sige. Ved I hvad? Altså jeg ønsker simpelthen sådan, at man kunne lave altså en eller anden form for arrangement, hvor alle jer, der ikke er med til festen, hvor I alligevel kunne sådan stikke sugerøret ned i og få noget karmestemning. Gulvet, det koger simpelthen derude. Jeg ved sgu ikke, hvad der var i den banæsås der. Men er du sindssygt en fest. Det er så dejligt. Og jeg sådan, det er sådan lige slået mig, I ved sådan, altså jeg elsker karmafester, det er derfor jeg holder dem. Og så i øjeblikket her for den tiden, så slog det mig bare, da jeg kiggede på alle de der mennesker, som bare fyrede af. Altså hvor super fedt det egentlig er, og der er bare folk i alle, altså alle aldre og alle højder og drøjder og alle typer. Og det de har til fælles, det er, at de godt kan lide det der med at danse. Og nogen, de danser så meget, at de får ulet hår og mascara i næsen. Og andre, de er sådan mere, står sådan bare og kigger lidt og nyder, og sådan, kan man sige, nærmest lader stemningen sådan suse ind i kroppen, uden at være ude på gulvet og hoppe helt vildt igennem. Og ved du, jeg elsker bare det der med, der er plads til alle. Jeg synes simpelthen, det er så fedt. Og det bliver virkelig klart for mig i aften, at det er simpelthen svært at bevare pessimismen, uanset hvilken livssituation man står i, når man ser så intens danseglæde. Fordi det er jo nemt nok at blive glad over en gave eller et eller andet, men at blive glad bare over at danse og egentlig af at være i live og dele det med andre, det er virkelig stort, og det er så ægte, og det kan man bare mærke. Så det er virkelig fantastisk. Jeg vil bare ønske, at jeg havde mindre tøj på. Det må blive Hawaii-fest næste gang. Venner, jeg er stort knus til alle sammen, og jeg glæder mig til at se jer, som jeg kommer til at se igen. Og så vil jeg lige sige en ting. Jeg talte med en gæst, som sagde, at hun havde ventet 2,5 år på at komme i Karma Klub. Kære mennesker, hvis der er nogen af jer, I må ikke vente 2,5 år på at komme i Karma Klub, fordi det er bare så dejligt og sjovt og livsgivende. Så start så tidligt som muligt, så I kan få så mange fester som muligt ind på jeres livskonto, for det er fandme fedt, det er det altså.